Og jeg vil vise jer, hvordan man laver stop motions. Det første, man skal bruge, er en idé. Du kan få idéer for mange ting. Du kan bare gå og tænke og tænke, vent, jeg vil ønske, at der var en film, der handlede om det der. Og så kan du lave den med stop motion. Du kan få idéer fra legetøj. Så kan du bare se på din legetøj, tænk, at det bevæger sig. Og så, du kan lege noget, og så kan det få det til at blive til en film. Så der er mange gode grunde til at lave stop motion. Sådan gør du. Tag en telefon eller en tablet. Jeg foreslår en tablet, fordi ja, det giver en bedre opløsning end telefon. Så skal du have noget til at holde dit kamera stille, når du tager billeder. Man kan bruge mange forskellige holdere. Du kan bruge en almindelig til at sætte din tablet i. Eller du kan bygge en ud af Lego. Eller du kan købe en helt speciel en, hvor du kan sætte din tablet ind i. Og så skal du finde dine figurer frem, som du vil bruge til det. Start med at finde en app. Jeg foreslår Stop Motion Studio, den blå her, fordi den er gratis, og den har ret mange gode ting. Du kan også købe Stop Motion Studio Pro. Den koster penge, men den kan lidt ekstra ting. Jeg viser dig, hvordan den blå virker. Start med at trykke New Movie og på det store plus i venstre hjørne. Nu har du, hvor dit kamera er, og så kan du bare begynde at filme. Start med at finde et underlag. Så tag din figur derhen, og stil den der. En baggrund er en god idé, fordi så har man mere fokus på ham. En baggrund kan være mange ting. En hvid væg, et stykke blåt stof, eller en Lego-plade. Du skal bare lige få den til at stå ordentligt, så den ikke rykker sig. Start med at stille skarpt på ham. Nu kan man se, hvor han er. Tag et billede. Ryk ham. Tag billeder. Og så ryk, og så bare blive ved med at rykke ham. Hvis der er for mørkt, så kan du bare tænde noget lys, og så igen stille skarpt på ham. Så bliver det, som du vil have. Bare tag en helt almindelig standerlampe. Det plejer at være det nemmeste. Det er en god idé at tape sit underlag fast, fordi ellers rykker det sig hele tiden. Nå, lad os se, hvad jeg har lavet. Så hvis du skal zoome ind, så kan du gøre det her. Du skal bare tage og gå over på den her. Og så kan du så zoome ind og ud her. Det er bedst ikke at gøre det, synes jeg, fordi at det gør det lidt mere forvirrende. Så plus ting, Tyler Travis audio, altså lyd, kan du kun putte på, hvis du køber Pro. Men du kan putte musik på, hvis du lægger den på YouTube. Her er der forskellige ting, layers du kan bruge, men det er også kun til Pro. Billeder i sekunder. Det er vigtigt. Hvis du er nybegynder, så foreslår jeg 4 billeder i sekundet, fordi det er det nemmeste. Men hvis du er lidt mere øvet, kan du godt gå op til 7 eller 10. Eller bare så meget, du nu tror, du kan klare. Fade in og fade out. Det er sådan noget, som du kan bruge, hvis at din video skal fade in. Du kan se her. Hvis den fader ind, så går den ind. Så går den fra sort, og så bliver lysere. Brug det helst, hvis det er en længere video, eller du ikke kan finde ud af rigtigt, hvad den skal starte med. Så det tror jeg faktisk er det hele. Stop motions tager lang tid at lave, men det er virkelig sjovt, og det er fantastisk at se, hvad man har udrettet. Så bare klik på, giv ikke op med det samme.